I dag lykkedes det at grave endnu en bunker fri i det område i Silkeborg, hvor nazisterne havde hovedkvarter i Danmark i slutningen af 2. verdenskrig. Bunkeren, der formentlig har været brugt af en tysk militæroverlæge, blev muret til i 1946 og har ikke været åbnet før i dag. Siden klokken 9 i morges har bunkerentusiaster gravet og gravet. Ja, det er sjovt at være med til, så det kører jeg da gerne her til Silkeborg for. Bunkeren her var en del af nazisternes hovedkvarter i Silkeborg under 2. verdenskrig. Der var 25 i alt, og nogle af dem fungerede som beskyttelsesrum. 8 af bunkerne er allerede åbnet, og den 9. skulle graves fri i dag efter 63 år under jorden. Jeg kan godt lide, at man kommer ind og ser tingene fra, hvor de har været helt uberørt, og så vi ligesom kan danne et indblik af, hvordan det hele har været skruet sammen i sin tid. Bunkeren her er 48 kvadratmeter og er magen til en anden bunker, der allerede er fritlagt. Men indretningen er der derimod ingen, der kender. Efter pålidelige kilder, hvad vi har kunne læse os frem til, så skulle det være overlægen, der har haft den som beskyttelsesrum, og måske nogle kontorer i tilfælde af angreb og noget. Ja, vi ved ikke. Nazisternes hovedkvarter lå først i København, men i 1943 regnede de med, at en mulig invasion ville ske fra vest, og derfor rykkede de hovedkvarteret til Silkeborg. Nazisterne efterlod ca. 8.000 bunkere i Danmark. Nu kommer det svære skyts. Ja, Katrine Reiner, vi så, at de fik kørt det svære skyts ind i eftermiddags. Er det så lykkedes at komme helt ind i bunkeren? Det kan du tro, det er. Klokken 17.11 helt præcist i dag lykkedes det for Silkeborg Bunkermuseum og entusiaster fra hele landet, som er strømmet til Silkeborg for at være med til at grave, at komme her ned i bunkeren, hvor jeg faktisk står nu. Og det var altså først efter, man havde fået tømt den fra vand, for der har været vand helt op til loftet. Og som du kan se, så er der altså masser af okker her op ad væggene, så man bliver ret beskidt, så den skal lige renses først. Men ved siden af mig, der står Arne Winther, som har været med til at grave hele dagen. Og Arne, er du en tilfreds mand? Ja, det må jeg nok sige. Super. Vi har haft en hård dag med store maskiner, men det er lykkes, og vi er kommet ind. Og det har ikke været nogen skuffelse. Hvad har I så fundet hernede indtil nu? Foreløbig er det ikke blevet de store ting, men sjovt at livet her i mudderet. Det er samtaletrakten op til maskingeværstillingen, op i flanken op, lavet i bakalit og har overlevet de her 60 år i vandet. Og som vi har annonceret med, så er det en infirmeribunker, som har været besat af læger i tilfælde af angreb. Og her har vi en flaske, og måske en æderflaske, eller hvad? Det er det nu ikke i den nu, der er muddervand. Så. Nu skal I så bruge de næste par dage til at gennemgå bunkeren, men den ser jo ret medtaget ud. Hvad kan den bruges til nu? Vi skal have undersøgt, hvad der er på gulvene, og der er jo masser af ting. Og det skal vi have vasket af og muret ud, for vi ser jo de effekter, vi så her for lidt siden. Det er dem, vi har fundet herinde på gulvet, som bare lige ved at stikke hænderne ned i mudderet. Så vi glæder os, og vi er spændt. Tak skal du have. Og så kan jeg lige tilføje, at bunkeren ifølge Bunkermuseets venner bliver åbnet for offentligheden den 9. maj.